Minecraft ekspedition. Hvor at du ikke har det særlig godt. Vi fik lavet nogle nye ting, så døde vi, og det var noget svært. Ja, det gik ret galt. Men vi har fået lavet nogle nye ting. Noget rigtig jernmøg. Oh my god, jeg har ikke særlig meget liv. Jeg havde jo heller ikke særlig meget liv sidste gang. Ja, det var da vi lavede tingene, ikke? Det gik virkelig galt. Men som sagt, vi er hypercrafter. Ting, og ja, hypercrafter her, hvad så der? Skal vi begynde på eventyr? Ja, adventure, come wolf. Hvad? Der gik ild i min ulv. Den hoppede ned i lavaen. Der er noget efter dig. Er der? Det er sådan en spejder. Men hallo, G, min ulv hoppede ned i lavaen. Den kom sådan her, og så hoppede den bare ned i lavaen. Og så døde den. Nederen, mand. Nej, det er ikke heldigvis ikke det, jeg er blevet som nogle creeper. Hvis I ikke har set de forrige episoder, så vil jeg anbefale. Ja. Så I kan lige finde noget. Især toeren, for der slår jeg Anton ihjel. Jeg skal faktisk ikke se etteren for mig. Ja, det er mega ned. Etteren synes jeg er lidt nederen, men den er stadig god. Jeg dør bare hele tiden. Og det er ikke fordi, at vi er mega noobs, at vi bare hele tiden dør. Det er på grund af, at jeg er mega kamptypen. Så bare, wow, bungee jump! Se. Og du er allerede på bungee jump eventuelt. Anton? Kan vide, om man egentlig kan brænde gulerødder, så kan vi få brændt gulerødder. Anton, synes du ikke også, det er nederen, at når det regner på iPad og telefon i Minecraft, ikke? Så er det nederen, at det regner igennem tag. Og så når man er nede og mine, så regner det. Og det er så irriterende. Jeg hader, når det regner. Seriøst meget. Du skal ikke hoppe derned. Jo, det skulle jeg åbenbart. Mikkel? Seriøst, har du ikke taget nogen pik med dig? Pickaxe. Kan du komme? Hvorfor? For jeg er ikke særlig langt væk. Hvorfor? Fordi jeg har fundet jern. Jamen kan du da ikke komme op? Heller ikke det. Wow. Farmand, jeg er eventyrlysten, men jeg desværre kommer til at hoppe ned i et hul. Kom og hjælp mig. Jeg laver planker. Og husk også en pickaxe. Nå, det har du. Jeg laver også lige mine venner til brød, så jeg har madforsyninger med. Farmand, imens slår jeg bungee jump. Skal du ikke så tænke på det? Det ved jeg ikke. Jeg ser også på bungee. Men som sagt, vi er hypercrafter, det betyder, at vi elsker crafting. Ja, crafting. Det er så seriøst. Faktisk kan jeg godt komme op. Men jeg vil alligevel gerne have hjælp. For jeg har en far, og en far skal altid hjælpe sin søn i nød. Eller Jeg kan se dit navn. parkour. Ej, hvad hjælp det lige? Ikke særlig meget. I hvert fald. Nej, kom ned. Du skal jo hjælpe med at mine. Det er mining-eventyr nu, Anton. Det du elsker. Nej. Jo. Ikke bare være så dårlig at stå dernede og bage kartofler. Jo, det er mega fedt. Så må du få flint. Du må få et stykke flint. Du lige min
kalde mig. Men giv mig det lige hurtigt, så fylder det ikke i os begge to. Ved du hvad? Må jeg gerne lige låne en hakke? Hvorfor? Har du ikke en træ- eller stenhakke? Nej. For jeg vil vildt gerne have noget Den slutter her. sten. Prøv lige at hakke noget sten og give det til mig så. Hvorfor? Fordi jeg vil gerne have sten. Au. 8 styks. Og jeg har 1 liv for resten. Hvad er det der? Hvorfor spiser du alt det der? Hvorfor spiser du det der? Det smager godt. Giv mig lige alt det der normalt mad, så får du på noget cooked. Ups. Så får du noget cooked, så kan jeg cook. Cooked cookies. Vil du have nogle bagte kartofler? Ja, jeg vil meget gerne. Jeg elsker dip. Hvad? Forgiftet chip? Nej, det var den ikke. Det er fordi, du stadig har Ja, det ved jeg godt. Anton, kan du huske i første Anton, episode, det der der sten. spiste den der giftige kartoffel? Ja. Det var også Anton, noget. det Har er du lige 3? de der jernbaner. Har du 3, så får du noget mere med. Hvad mener du? Du får nej, hvad skal du bruge det til? Må jeg få noget træ, Bare så... så får du... Ja. Tak, Anton. Skal du også bruge sticks? For dig. Og en video overhovedet? Noget sjovt. No. Jeg kan altså ikke lide den der attitude. Okay, ikke noget. Men der er én ting, jeg gerne lige vil. Aaron, jeg tror, der er noget, du har glemt. Hvad er det? Folk sidder og ser på dig. Mhm. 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 Kan man brænde et stensværd? Nej. Kan man brænde uld? Bruger farmanden nok? Må jeg få noget, man kan brænde? Hvorfor? Altså bruge som brænding, fordi jeg skal brænde noget. Hvad skal du brænde? Noget Noget hvad? jern. Hvorfor? Fordi jeg skal bruge jernet til noget. Hvad? Bare Anton. Til hvad? Til en lighter. Seriøst? Ja. Okay, jeg finder lige hurtigt noget. Vil du høre, hvad planen var, Anton? Mm. Jeg vil skaffe mig en lighter og sætte ild til dig. Hører du overhovedet efter, Anton? Og du skal bruge en hakke til at fælde den der umiddelbart stykker. Okay. Hak den, farmand. For jeg kan nemlig ikke komme op. Jo, du kan. Prøv at se. Jo, du kan. Prøv at se. Så er jeg nødt til at lave parkour hele vejen. Og jeg hader parkour. Nej, du kan godt komme op. 7 er ikke nok. 14. Okay. Men vil du ikke komme og hakke? Du vil... Jeg har taget jernet. Jamen ikke jernet. Ej, for pokker. Jeg har bare brugt stenen. Hallo, jeg kan ikke. Jeg kunne ikke lige før. Kom, farmand han går hjem. Det gør Aaron, siger også. Vil Aaron sige, om han går den rigtige vej? Nej, det skete bare ikke. Hvad? Faldt du ned? Ja, ej, så hopper jeg lige helt væk. Fedt. Heldigvis har farmand 48 stykker 3. Heldigvis er lille her, din lille ven på vej væk. Heldigvis er lille Peter Edderkop. Heldigvis er Aaron langt væk. Så Aaron kan ikke tåle at være i nærheden af Anton længere. Aaron, du går den forkerte vej. Det ved jeg. Jeg skal på eventyr. Det var en del af mit eventyr, at jeg faldt derned. Det var også en del af mit eventyr, jeg ville sætte ild til dig. Det havde jeg planlagt helt fra i morges af. Anton, det er ved at blive nat. Må jeg gerne komme hjem? Ja. Tusind tak. Farmand til vi aftensmad. Jeg tror, jeg får med en ny landsby. Har du?
Nej, det er ikke en ny. Prøv lige at tjekke smedjen. Nej, det her er vores. Prøv at se. Ej, tænk hvis det ikke var vores, og der var de der ting. Nej, vi skal sove. Arm. Er du sikker på, at du går den rigtige vej? Nej. Det er du. Det gør du. Prøv at se. Heldigvis er eventyrlysten, så jeg kan altid finde på at klare nogle monstre på vejen. Ikke også? Der, landsby. Men Anton, vi skal være oppe den her nat. Men ikke langt væk. Kun i landsbyen. Ikke langt væk. Kan du huske, hvad der skete? Arons eventyr gik fuldkommen galt sidste gang. Han ville bare på en lille udflugt, og far gav ham faktisk lov. Nej, må jeg godt lave et monster? Så er det næste, du får din metal pickaxe. Nej, fordi Anton... Nej, jeg har brug for metalsværd, hvis jeg skal kæmpe. Okay, så hvor er du? Nå ja, du er selvfølgelig der. Men altså, det er mega nederen. Min ulv døde. Den hoppede bare ned i lava. Den havde lige klaret sig så godt, og så dør den. Den havde bevist mod, men den døde. Skal vi brænde det sidste stykke jern? Hvor? Det må du gerne. Må jeg? Ja. Den er fuld anker. Mhm. Vi hørte, det var det bare Marie. Eller Arons lille søn. Anton, jeg er også bur pil i aften. Har du? Yep. Okay, så er vi kvitt. Ej, du kan ikke brænde gulerødder. Edderkop. Aron, du synes, det er strøm. Aron, den sagde, du er chok 4. Har du bonus? Nej, ellers ville jeg have tæmmet den. Witch! Og der er spider efter mig. Nej, du skal først med mig derhen. Okay, Aron, må jeg bruge min witch-metode? Ja, Hvor er du? herhen. Her er du, witch. Går du derhen? Jeg har et liv. Aron, ved du hvad witch-metoden er? Hvad fik du? Ingenting. Aron, her, brød. Må jeg få mad? Hurtigt. Beskyt mig. Aron, løb ind i huset. Nej, vent, Anton. Jeg vil ikke. Vent med at gå, lad være med at gå. Bare bliv helt stående og kig der rundt omkring, om der kommer noget. Ja. Lad være med at forlade mig. Sådan der, nu kan jeg godt kæmpe igen. Aron, gå ind i huset. Nej, jeg har fået liv. Skelet. Aron, jeg bliver sur, hvis vi bliver nogen over i bagen og monster. Ja. Bare fordi vi ikke skal. Creeper, woo! Enter! Mand. Aron, der er en creeper efter dig. Det ved jeg. Kom og hjælp. Jeg gider ikke at kigge på den der inde. Jeg er ikke teleporteret. Var det dig, der blev skudt efter? Jeg er ikke rigtig bange for skeletter. Ja, de er irriterende. Zombie på vej ind i dit hus. Eller vores hus. Jeg holder ikke pause, Anton. Jeg tror faktisk, jeg har lyst til at blive hele natten oppe. Vent lige. Aron, Ja. noget meget vigtigt, jeg er nødt til at gøre.
Oh no. Hvad er det? Det ligger min netto pickaxe. Ja, havde du den på dig? Kortet, det beholder jeg ikke. Eller det beholder jeg. Wow, en med en skov. Zombie med en skov. Jeg besejrede den. Jeg har kun 2 ting og min rustning på mig. Nu tør jeg godt til. Min lister er ikke det mest vigtige. Jeg fik creeper. Jeg dræbte Nej, den. jeg falder også for os. Gør du? Hvorfor? Så kan vi få mere mad. Mm. Men jeg kan høre, at vores mor, den er ved at løbe godt og grundigt sammen. Ikke, Aaron? Hvad mener du? At vores mund, de er godt og grundigt tør for batteri. Der er sådan en æderkop. Mm. Jeg tog æderkopper. Jeg kan ikke bruge jorden. Skal jeg bare sætte snoren? Snoren? Ja. Vi kan godt bruge snor. Har vi overhovedet snoren der? Ja, æderkopsvindet. Man kan godt sætte. Det ved jeg til fælder. Hey, Enderman. Du skal ikke kunne få den. Det ved jeg. Så vi danse. Og det har vi rent faktisk i. For mig og Nicky har besejret mange Enderman. Wow. Okay, jeg er lidt i fare, for der er virkelig mange monstre efter mig lige nu. Helt seriøst, hjælp mig, jeg er døde. Okay, jeg hader det kamera. Jeg skal ud og hente mine ting. Men jeg er ikke bange. For det er ikke særlig langt væk. Det er derhen med de der møgzombier. Jeg håber ikke, det er til. Har du alle dine ting? Ja. Jeg tror, jeg fik noget lækker, jeg ikke så. Og creeperen! Tror du? Jeg gør det aldrig, Nick. Det var bare Arons lille søster, jeg lige var ude i talsefaldet, men det var win-win. Hun er herinde, og jeg kan ikke rigtig. Hej, Creeper, Nå, det skulle I ikke. Ej, det gør Anton? Jeg kom til at tage min til ulv. Eller faktisk ikke kom til. Hvad? Og Pyv er den ikke derude. Aaron, jeg har fundet ham der bytter hen. Godt. Han vil dræbe alle weakers udover dem, der kan. Nej, også udover, det kan godt være, Anton, det er fordi, at
er det de... Okay, der er altså nogle af det, vi heller ikke skal, så måske man nemt kan få en smaragd af. Dem, der bytter smaragder for... Bøger. Nej, det var Ja, det er også godt. Jeg tænker, vi begynder at spare lidt op, sådan, så vi kan få en masse emeralder, sådan, så vi kan få de der vildt gode bøger. Nej, faktisk ikke endnu. Vi kan ikke bruge bøgerne særlig meget nu. Vel? Jeg skulle lige til at slå min ulv. Okay, ulv, lad være med at hoppe op i lavabassinet den her gang, okay? De behøver ikke så igen, det går Willy just nu. De sov. Kan du ikke huske det? Jeg så de i marken for os. Kan du ikke huske det? Det så vi jo i 2'eren, tror jeg det var. Ja, jeg tror også, vi gjorde det i år. Det er ikke. Jeg vil. Jeg har 2 kun. Men jeg lagde meget i Kina. Wow, den skal vi virkelig også gøre. Yes, jeg har fundet den her mine. 2 kniver. Skyder og mine. Oh no, Anton, jeg trængte op i en krog af en creeper. Den døde. Dr. Hell. Alle sammen på samme sted. Godt, luk dem inden. De må ikke blive slået ihjel. Jo. Nej, de løber væk allerede. Og det er farligt at lukke dem inden. Det kan også lige præcis bliver slået ihjel. Dr. Hell 3! Wow. Ny doktor, luk ham inden. Og Dr. Hell 2. Luk ham inde i sten. Ham her er også god. Smaragd. Jeg gør det om til sten. Nej, for nu kan han ikke flygte, G. Du ved, jeg gør det om til sten om lidt. Har vi 18 kul? G. 18 kul? Vi har mere. Hvorfor? Fordi der er en, der bytter smaragd for 18 kul her. Jeg har lige fanget ham. Det er dumt. 18 kul for en smaragd, det er godt. Nej, jeg har ikke spurgt meget kul. Men vi kan bare mine noget nyt. Der er jo en hel masse vandtilpasset. Han skal også ned i... Hvem er ham der? Held 2. Vi skal også ned i buret. Nej, jeg har held 3, Aron. Jamen, dem her skal ned i buret. Jeg prøver. Har du udviklet et bur? Det er bare et lille bur, der er her. Der skal nogen ned. Og vi lukker dem fri om natten, sådan, så de også skal... Nej, så vi laver tag på. Hvor er det? Jeg kan ikke finde Dr. Held 3. Hvor er det hullet er blevet af? Det er det hul, jeg lige havde skubbet dem ned i. Lige der. Der.
Der er også en lille fangekælder. Ja. Jeg har fundet en fangekælder til dem. Jeg har fundet derhen 3. Får du dem ned i den her fangekælder? Nej. Jo. Nej, jeg har ikke mere. Nej! Nej! Det var Respiration 2, der lige er blevet dræbt. Er din ulv? Slå den ihjel. Nej, stadig ikke, men det er jo ikke den skyld, men... Jo, det er det jo faktisk. Vi må ikke slå villagers. Nej. Okay, lige nu så er jeg nødt til at dræbe derude. Sådan der. 2 i fangekælderen. Slipper hvem? Held 3. Ja, han er nede der. Han skal ikke blive sluppet fri. Ja. Nej, jeg sætter ikke tag på mine endnu, på grund af, at der er jo også andre, der er gode. Hvad med dem, der... Firefald 2. Han skal i hvert fald også i fangekælder. Okay, det her det er også en fangekælder. Her kan man... Jo, man kan komme op et sted her. Det må man ikke kunne. Jeg hørte en zombie. Det går jeg også. Den må ikke kunne komme op af dette hul. Nu skal på grund af de bytter... Og vandtilpasset får jeg også lige i fængsel. Firefald, ham kan jeg ikke. Kan du ikke? Han er sluppet ud. Dit fængsel, tror jeg. Nej, man kan ikke slippe fri fra mine fængsler. Men jeg har ikke fanget ham endnu. Du har ikke fanget Firefald? Nej. Det er herovre. Jeg fandt lige... jeg har lige fanget vandtilpasset. Er Firefald hen hos dig? Sådan her, nu kan vi kende mit fængsel. Hvorfor spiser du det der? Det er Jens, det er jeg nødt til lige nu. Nej, jeg giver den noget kub. Ikke lige nu. Og så er det ikke selv. Har du Firefald i fængsel? Nej. Det er den sidste, der ikke... jeg tror, jeg har fundet her Firefald. Jeg så ham lige. Jeg så Mester Firefald. Vi bliver lige nødt til at afprøve. Om lidt over en halv time. Hvad skal jeg stå? Er der pause? Så der kan nogen, der hører, hvad jeg siger. Er det sådan, så det er slået fra? Jamen, det kan vi ikke. Nej, men så hiver jeg stikket ud af væggen. Ellers så må I gøre et eller andet. Okay. Vi er desværre ved at være tid til at slutte for i dag. For vi har ikke lige tid til det i dag. Vi ses til en ny video i morgen. Tak fordi I så med. Farvel. Sådan. Nå, det var godt. Jeg havde bare ikke lige lyst til at stå og snakke, hvis